Kan du huske den dag, hvornår var det, I fandt ud af, at I ikke kunne sælge til Rusland mere? Jeg kan ikke huske dagen, jeg husker det torsdag eftermiddag. Ja, hvad skete der? Jamen, der sker det, jeg går en tur i produktionen, hvor en af medarbejderne kommer og siger, hvad er Claus? Mister vi vores arbejde nu? Så, det tror jeg så ikke, jeg gør. Hvorfor spørger du om det? Jamen, fordi vi skal ikke sælge til Rusland længere, så det ved jeg så ikke noget om. Det er sådan, jeg hører om det første gang. Jamen, vi kommer i pressen, og så få timer senere, så begynder jeg at gå rigtig stærkt for salgsafdelingen. Hvad gør vi lige med de container, vi har undervejs, så hvad gør vi lige med stort og småt, og så må vi tage den derfra. Okay, så det var en lidt stresset dag. Det var en stresset dag, ja.